Her kommer 6 gode råd, før du køber et vinkøleskab. Overvej, om du skal have en zone til langtidsopbevaring eller flere zoner til serveringsklar vin. Overvej, hvor du skal placere dit skab. Skal det være fritstående, indbygget eller integreret? Et fritstående vinkøleskab kan du placere overalt. Et indbygningsvinkøleskab erstatter selve køkkenmodulet, og et integrerbart vinkøleskab placerer du i dit køkkenmodul. Tænk over størrelsen på dit vinkøleskab, ikke kun fysisk, men også hvor mange flasker du vil putte i dit skab, hvor stor din samling er. Køb aldrig et lille vinskab, når du vil få et stort, og man bliver meget, meget hurtigt bidt af det med at samle vin. Der er 3 ting, du kan gøre for at reducere støjniveauet på dit vinkøleskab. Skabet skal stå i vatter. Så kan du stille skabet på noget støjabsorberende, et tæppe, en gummimotte eller lignende. Og så er det vigtigt, at skabet får luft, specielt på bagsiden. Alle vinskabsproducenter i dag forsøger at gøre sig stor umage i et så godt og lavt energiforbrug som muligt. Noget du selv kan gøre er at lade være med at placere dit vinskab på gulvvarme. Sørg for, at skabet får luft. Det er også vigtigt, at du ikke stiller dit vinskab lige op ad radiatoren. Og så skal du altid sørge for, at dit vinskab har jordforbindelse. Når du vælger et vinskab, må du også gerne kigge lidt på designet. Det må gerne være lidt lækkert. Skal du have udtrækshylder, faste hylder? Hvordan skal din vin ligge på hylderne? Skal der være sorte eller træforkanter på hylderne? Skal du have noget lækker belysning? Der er forskellige farver at vælge imellem. Du kan dæmpe belysningen i nogle vinskabe. Der er sorte glaslåger. Der er solide låger. Du kan sætte din egen ramme på. Der er faktisk uendelig mange muligheder.